Der du får det hele med, og så kan du selv klippe ind og zoome ind i optagelsen. Ja, det er præcis. Du kan også tage det ind. Men det er ikke skidt. Det her er det der sko, der har lavet sjov. Du skal lige have noget i jorden. Tak for det.